Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, Juletræet med sin pynt venter på vi får begyndt. Aldrig har det været så grønt, aldrig har det været så kønt. Selv en fjende kan blive en ven i denne tid, hvor man ser verden som et barn igen. Det er det, der er med december. Det får mig til at tro på, der kan være håb selv for mennesker. Celebrate the place that we